Kære venner, vi har fået besøg af kulturminister Marianne Jelved, og det er vi glade for. Du skal være så hjertelig velkommen, både til det, du vil sige til os, og til det, du vil høre på. Vi er jo stærkt optaget af vores hovedformål at sætte bibliotekerne på dagsordenen, og det kan man gøre på mange måder, men vi er glade for, at du kom her. Velkommen. Ja, tak, og tak for invitationen. Og jeg ærger mig lidt over, at det ikke er 14 dage siden, jeg skulle have været her. Fordi efter den forgangne uge, hvor jeg holdt to gode taler, eller en god tale to steder, så er jeg blevet forbudt at komme med randbemærkninger. Så hvis jeg kommer til det, så er det fordi, at jeg har et gen, der er noget i vejen med. Tak for invitationen. Og jeg har glædet mig rigtig meget til at møde jer, både bibliotekarer og lokale politikere, fordi I arbejder med en af de vigtigste kulturinstitutioner, vi har i kommunerne, og som selvfølgelig også er en institution, der optager mig meget. Da jeg var lærer, der så jeg som en af de vigtigste opgaver for mig at stimulere elevernes læselyst. Nu kommer jeg alligevel med en randbemærkning. Og så ved I det. En gang i 80'erne diskuterede jeg i medierne med Bertel Haarder, der var undervisningsminister, om hvilke bøger eleverne i hvert fald skulle have læst. Og så var jeg så frimodig at sige, at for mig var det sådan set ikke afgørende, om de havde læst H.C. Andersen, mens de gik i folkeskolen. Det afgørende var, at de havde lyst til at læse, når de kom ud af folkeskolen. Det er jeg aldrig blevet glemt. Men når jeg bliver citeret for det her, så siger de kun, at jeg har sagt, at de behøver ikke læse H.C. Andersen. Og sådan er det med randbemærkninger. De bliver grebet ud af deres sammenhæng. Så det er ikke nok, at børnene lærer at læse. De skal også have det på den måde, at de har lyst til at læse. Og derfor er det vigtigt, at en elev engang sagde til mig, det var sådan en pegefinger, som han ikke engang vidste, hvor klog det var, det han sagde, hvorfor skal alting pædagogiseres? Det synes jeg bare lige, man skal have med, når man har med børn og unge at gøre. Men jeg har brugt ret meget tid med mine elever på bibliotekerne. Det var rigtig godt sted at starte, for det var der, bøgerne var. Og på de biblioteker, hvor jeg kommer, der er det også der, bøgerne stadigvæk er, skulle jeg lige hilse at sige. Man kan roligt sige, at bibliotekerne er anderledes i dag, end de var engang, fordi bøgerne kan vi også få gennem andre kanaler, for eksempel som e-bog eller som netlydbog, og til gengæld kan vi på bibliotekerne få meget, meget mere end bøger. Og der er dem, der siger, at bibliotekerne nu har et legitimeringsproblem, at digitaliseringen har gjort dem overflødige, og at man i øvrigt skal passe på med at genopfinde forsamlingshuset eller borgerservice to gange. Den køber jeg ikke. Det er klart, at bibliotekerne, ligesom mange andre institutioner, bliver udfordret af digitaliseringen. Der er rigtig, rigtig mange områder, og derfor skal jeg også hilse jer fra kulturordførerne. Jeg er lige sprunget fra et møde med dem, at regeringskulturordfører, fordi vi jo også sidder og diskuterer de ting, som digitaliseringen ændrer på, og som vi skal på en eller anden måde politisk forholde os til, finde ud af. Det sker selvfølgelig også på bibliotekerne. Der må jeg så bare sige, at jeg synes, at bibliotekerne har været blandt de første til at gribe de nye muligheder og skabe endnu flere fordele for brugerne af bibliotekerne. Og samtidig har de gjort meget for at forny det fysiske bibliotek. Fordi biblioteket har en mission, uanset om virkeligheden er digital eller analog, og uanset om biblioteket møder borgerne gennem internettet eller i det fysiske rum. Forfatteren Merete Pryds Helle, der både skriver klassiske tekster og udtrykker sig digitalt, har sagt det bedre end jeg kan, og derfor citerer jeg hende her. Hun siger, at biblioteket er det eneste sted i vores samfund, hvor alle kan komme uden at være inviteret, uden at skulle noget særligt. Det er udtryk for sandt demokrati. På biblioteket er viden trygt og digitalt og er alle slags tilgængelig for alle. Og gennem biblioteket kan vi have en samtale med mennesker fra andre tider og andre steder. Det synes jeg er stort, citat slut. Og det synes jeg også, det er. Det er virkelig stort. Missionen er at være et sted for oplysning og dannelse, hvor alle er velkomne. Et sted, hvor vi kan komme gennem hele livet og få viden og inspiration til vores personlige, kulturelle og demokratiske dannelse.
Missionen var gyldig, da de første folkebiblioteker kom til verden, og det vil være gyldig i fremtiden. Digitaliseringens muligheder skal bruges til at udvide biblioteket og ikke til at opløse det. Det er ikke tilfældigt, at vi i Danmark har folkebiblioteker, folkeskoler og folkehøjskoler, for slet ikke at nævne folkeoplysning. Det er altså institutioner, der bygger på Grundtvigs tanker om, at det er en fælles folkelig opgave at danne hinanden til duelighed, til livet og til at være en god samfundsborger. Og i dag ville han nok have tilføjet, håber jeg i hvert fald, at vi også skal danne dem til en god verdensborger. Det vil sige borger med udsyn til det, der sker omkring Danmark, fordi vi er et skæbnefællesskab med vores omgivelser. Vores demokratiske traditioner og værdier hviler på de tanker og de frihedstraditioner og oplysningstraditioner, blandt andet Grundtvig argumenterede for. Medborgercentrene er et bidrag til at løfte den opgave i en fremtid med nye udfordringer, hvor der fortsat er brug for at få mulighed for at være med til at være gode samfundsborgere. Det gør biblioteket til en af kommunernes helt centrale kulturinstitutioner. Mangfoldigheder af medietyper rokker ikke ved bibliotekernes overordnede formål, og derfor er det fysiske biblioteksrum vigtigt at bevare. Det er i sidste ende det fysiske rum, der gør, at biblioteket er et fælles sted. Og de fysiske rum er ikke støvet og kedelige, de er krumtappen i det moderne bibliotek. For at illustrere, hvad jeg mener, vil jeg nu tage med til en dag på et godt folkebiblioteksted i Danmark, som jeg forestillede mig, den forløber. Her sker der nemlig så meget i løbet af en hel dag, at støvet slet ikke får mulighed for at samle sig, og så nævner jeg endda kun de publikumsrettede aktiviteter. Og jeg laver lige en randbemærkning igen. I tirsdags, da vi havde haft et stort kulturtopmøde i Vejle, vi er det ministeriet, Kulturministeriet og mig, der tog jeg videre til Rebild Kommune efter aftale med de lokale radikale folk der, og besøgte blandt andet Medborgerhuset, hvor de har fået indrettet et helt nyt bibliotek. Og det er bare fascinerende at komme i sådan et hus, hvor der er så mange aktiviteter samlet i en lille by som Nørager, hvor der bor 1.500 mennesker. Og det bibliotek er flyttet fra en skole, der lå et stykke uden for byen, fordi der kom folk ikke så tit og så godt. Derfor flyttede det kloge byråd i Rebild det ind midt i Nørager by i Medborgerhuset. Og nu er der bare en strøm af mennesker hele tiden. Det var parentesen. Det er det virkelige liv. Nu fortæller jeg så, hvordan jeg ser biblioteksdagen for mig. Bibliotekaren møder om morgenen. Dagens danske og internationale aviser er lagt ud til læsning. De bliver læst flittigt. Og efter en lang dag er de godt krøllet og plettet med kaffe fra bibliotekets nye café, der benyttes af mange, der ellers har svært ved at få plads på et arbejdsmarked. Dermed mener jeg, at der er rigtig mange caféer på bibliotekerne, der har ansat unge, der er sent udviklet, som ikke kan klare et almindeligt arbejdsmarked. Det er også guld værd. På Lyngby-Taarbæk Kommunes Bibliotek kom jeg en dag, jeg skulle låne en bog. Og pludselig står der en voksen mand foran mig og siger, er det ikke Marianne Hjelved? Jo, siger jeg. Se, her arbejder jeg, siger han. Han gik og satte bøger på plads. Og han kom fra sådan en gruppe unge mennesker, som ikke kan ellers. Men de kan alligevel. Parenthes slut. I løbet af formiddagen er der også gang en borgerservice på biblioteket. Her kan man bestille pas, NemID og kørekort og få hjælp med at finde rundt i den digitale virkelighed. Og vi er jo en del, der ikke har fået iPad og internet ind i modermælken. Men man kan godt finde ud af det, hvis man anstrenger sig og får den rette hjælp. Og den kan man få blandt andet på biblioteket, uden videre. Som det sidste nye på IT-området tilbyder bibliotekerne i samarbejde med Erhvervsstyrelsen basal IT-hjælp til mindre virksomheder. Og jeg forestiller mig, at bibliotekerne som sidegevinst får nogle nye brugere, som vi normalt måske ikke ser. Og de får nogle værdifulde erfaringer om samarbejde på tværs af offentlige myndigheder. Biblioteket åbner nu for de yngste brugere. Det regner udenfor, og børn og pædagoger må stille deres gummistøvler, så de kan dryppe af, mens Moster Silette optræder med sange og teater fra da Moster var barn. Og selvom børnene ikke selv kan læse, er det vigtigt, at de får et fortroligt forhold til litteraturen. Og derfor er det mit ønske, at Folkebiblioteket udvikler partnerskaber med daginstitutionerne og folkeskolerne. Det er vigtigt, at børn og unge møder kunst og kultur. Det kan bibliotekerne være med til at bidrage til. Og jeg har faktisk en drøm om, at Danmark bliver en nation af litteraturlæsere. Og det mener jeg meget alvorligt. Og det finder vi ud af at lave nogle
ting omkring på et senere tidspunkt. Her har bibliotekerne en selvfølgelig og central rolle at spille, og der er rigtig mange læseklubber og rigtig mange gode erfaringer med det, og derfor kunne det også være noget, som man kunne udvikle mere på, for at nå til sådan en drømsopfyldelse. Om eftermiddagen efter skole og arbejde summer biblioteket igen af aktivitet, og kl. 17 åbner biblioteket op for 2 timers lektiehjælp, hvor elever kan få hjælp til matematikkens byggesten eller de engelske verber. Den fysiske og digitale lektiehjælp er gode eksempler på, hvordan bibliotekerne i partnerskab og med frivillige løser vigtige samfundsmæssige opgaver. Måske skulle jeg lige lave en parentes igen her. Nogle gange så er jeg, eller jeg er ret tit i Aalborg i Nordjylland, og nogle gange så er der faktisk en pause imellem noget, jeg skal. Og hvad gør jeg så? Jeg går på biblioteket. Og det er et totalt samlingssted, sådan et stort bibliotek i Aalborg, med rigtig mange forskellige typer unge mennesker, der bare er der. Og de er der ikke, fordi de ved, at jeg kommer, for det ved de ikke. Så det er utrolig vigtigt med den fysiske tilstedeværelse af bibliotekerne, og de er der i kommunerne, fordi de er, har en særlig funktion og en særlig, udfylder nogle særlige behov, som vi ikke kan undvære bliver udfyldt. Parentes slut. Men når vi ser medborgercentrene, som er blevet etableret på en række biblioteker i udsat boligområder, så ser vi det også der. Og her har partnerskaberne betydet, at bibliotekerne kan tilbyde jobsøgning, sprogcafé, romanlæseklub, sundhedsrådgivning. Og det er faktisk rigtig imponerende. Hen på aften bliver biblioteket til et kulturhus, og i aften er der digterstemmer og digterlommer, hvor 3 unge digtere læser højt og kommer med læseanbefalinger. Så kan man selv gå på lyrikjagt bagefter. Ny parentes. Det møde, vi har haft, Kulturudvalget og jeg, sammen med bogbranchens interessenter, blev der en lille ordveksling imellem en af forfatterne, der var til stede, og mig. Og forfatteren hævdede, at man ikke længere kunne finde Jes Ørnsbo på bibliotekernes hylder. Og så sagde jeg, at det skal jeg nok gå ned og se på mit eget hovedbibliotek i Lyngby. Nu var jeg så på biblioteket i Nørreager. Det er godt nok et nyt bibliotek, men det er ikke så stort som det, der er i Lyngby. Og så siger jeg, at jeg vil gerne se, hvad I har af Jes Ørnsbo på hylderne. Og bibliotekaren gik hen og tog Jes Ørnsbo samlet digte ud. Eller et udvalg af digte fra en række 10 år. Det synes jeg bare godt. Så er der ingen til at sige, at bøgerne har det dårligt. Når klok siger... Det var sådan en randbemærkning, ikke skulle være kommet med. Bare en til slut. Når klokken bliver over 18, er de fleste ansatte på biblioteket i øvrigt gået hjem, men der er stadig adgang til at låne og aflevere bøger, og folk kan godt lide at have friheden til at gå på biblioteket uden for de normale åbningstider. Og det får de med de åbne biblioteker. I 2012 har der været en stejl vækst fra omkring 80 til knap 160, og bøgerne bliver jo ikke dårligere af at blive udlånet kl. 22 i stedet for kl. 16. Og en ny randbemærkning her er, at det er i virkeligheden et fantastisk godt udtryk, på, hvad, udtryk for, hvad Danmark er for et samfund. At man bare kan gå ind på biblioteket, selvom der ikke er nogen, og man kan gå ud igen. Det er det, jeg kalder mindretalsretten og frihedstraditionerne og oplysningstraditionerne, som har skabt det her land. Blandt andet med hjælp af bibliotekernes indsats. Og jeg ved godt, det ikke var tænkt sådan, men at det er lidt et beknep, at man har lavet de her åbne biblioteker, men det bliver en fordel for bibliotekerne i virkeligheden, at det er sket. Parentes slut. I 2011 blev der i alt lånt godt 45 millioner bøger ud til børn og voksne. Nej, jeg sprang noget over. Når klokken bliver over 18, så er de fleste ansat væk. Nej. Folk kan godt lide at have friheden til at gå på bibliotek uden for de normale åbningstider, og det får de ved med de åbne biblioteker. I 2012 har der været en stejl vækst fra omkring 80 til knap 160 af dem. Og bøgerne bliver ikke dårligere, selvom de blev lånt ud kl. 22. I 2011 blev der i alt lånt godt 45 millioner bøger ud til børn og voksne. På vores lille bibliotek i stedet Danmark er det blevet aften. Og det fysiske bibliotek er lukket for i dag, men det digitale bibliotek er stadig åbent. På filmstriben kan man se en film i sofaen, og på Bibzonen, Zoom og emusik.dk kan man få inspiration til nye lytteoplevelser. Man kan også låne sin godnatlæsning på e-regionen, og det var der rigtig mange, der gjorde i 2012. I alt omkring 800.000 downlån blev det til. Det er der bibliotek til tiden. Og den positive udvikling på det digitale område skal fortsætte, fordi
Der er ingen vej udenom digitalisering. Som I ved, har Kulturministeriet sammen med KL etableret Danskernes Digitale Bibliotek, som skal varetage fælles interesser på det digitale område. Vi har nu et bemandet sekretariat, og jeg er sikker på, at 2013 bliver året, hvor bibliotekerne for alvor ser mulighederne i at tilslutte sig Danskernes Digitale Bibliotek. Udlån og e-bøger er et forretningsområde med stort potentiale og mange interesser på spil, og samtidig præger usikkerhed, ikke mindst økonomisk. Efter det etårige samarbejdsprojekt om e-reolen afprøver nogle af de største forlag nu på egen hånd med e-bib.dk som en anden model, mens bibliotekerne og en række mindre forlag fortsætter e-reolen. Og jeg tror i virkeligheden, det er godt at få afprøvet forskellige forretningsmodeller på det her område. De nye tilbud og nye materialer er bibliotekernes svar på de ændrede typer af medier og de udfordringer, digitaliseringen bringer med sig for forbrugerne i samfundet. Og de udfordringer, som digitalisering bringer med sig for forbrugerne i samfundet. Rammerne varierer naturligvis fra kommune til kommune. De bliver ikke altid fastlagt uden sværdslag. Men når alt kommer til alt, så er og skal bibliotekerne være tro mod deres formål om at være et sted for oplysning og dannelse. Og inden jeg siger tak for jeres opmærksomhed, så vil jeg godt understrege igen, at jeg taler på hele kulturudvalgets vegne i Folketinget, når jeg siger, at bibliotekerne er en usædvanlig vigtig kulturel institution i vores samfund, at bibliotekerne udfylder en lang række opgaver fra social art til kunst- og kulturformidling, og ikke mindst til bogformidling, forskellige typer bøger. Og at det er oprigtigt ment, når jeg appellerer til, at der bliver et tæt samarbejde mellem kulturinstitutionerne i kommunerne, herunder bibliotekerne og folkeskolerne, børneinstitutionerne, om at børn og unge møder kunst og kultur gennem deres barndom jævnligt. Det er en del af deres dannelse til at være voksne demokratiske borgere. Og endelig, at vi i fællesskab, og vi skal ikke sige det nogen steder endnu, uden for den her sal, skal prøve at finde en vej til, at vi gør Danmark til en nation af læsere, der læser litteratur. Tak for jeres indsats, tak for jeres opmærksomhed, og undskyld alle de der parenteser.